Var det det? Tak Gud for den lyse morgen. Allah, Allah. Lyst han lige. Nej! Tak Gud for denne lyse morgen. Tak. Fuck mit liv. Må I hen? Hej. Hvad så Sepp, hvordan går det? Hjælp! Hjælp! Har du brug for hjælp? Hey! Tidsmand. Han sidder til i vognen. Tak Gud for denne lyse morgen. Tak Gud. Jeg tror ikke han overlevede. Jeg tror han er i live. Jeg tror ikke han er i live. Nej, tror jeg heller ikke. Tak Gud for denne mørke morgen. Hun stjæler vores ting! Nej! Hun kan ikke bare tage vores ting! Du er en klon. Kig bag dig. Det var okay. Den er bare sådan så op i røven på mig. Okay, det er mit sted. Jeg har en guitar.